lille ven. Hej. Velkommen til mit kontor. Tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Lille Brian. Nå, men du er da så stor. Ja, men jeg har det ikke så godt i dag. Kan du godt lide at spille fodbold? Nej, jeg kan ikke lide at spille fodbold, men jeg har ondt Bolden i maven. er ellers Jeg har runde. ondt i maven. Ved du hvad? Prøv at komme over til min bogreol. Men jeg vil egentlig gerne. Jeg har ondt i maven. Kan du hjælpe mig? Jeg kan give dig en bog om ondt i maven. Jeg plejer at blive slået med bøger. Men så har jeg også en bog med Brian Nielsen. Hvem er det? Jeg tror da nok, at han er bokser. Bokser, dem kan jeg ikke lide. De slår. Det er da dejligt. Så synes jeg, vi er nået rigtig godt rundt om tingene i Jamen, dag. jeg har ondt i maven. Jeg synes, du skal gå hjem og sige det til din mor og far. Min far, han slår mig. Nu skal du gå, lille ven. Øh. Kan du have det rigtig godt. Det var dejligt at se dig. Hej hej. Hej Leila. Hej. Velkommen til. Tak. Ved du hvad? Jeg synes simpelthen, at i dag, der er det helt op til dig, hvad vi skal snakke om. Okay. Jeg har gult hår. Det har du i hvert fald. Det har jeg også. Min mor, hun har puttet det i klorin, siger hun. Er det rigtigt? Ja, jeg vågnede, så har jeg gult hår. Det var et smart trick. Prøv at se, der var en gang. Hvis du kigger op på mit familiebillede, ikke? Ja. Der havde jeg rigtig gult hår. Nå, Det havde jeg altså. okay. Det var dejligt at snakke med dig i dag, Leila. Skal jeg gå nu? Det må du gerne. Ja. Kan du have en god dag? Okay. Hej hej. Hej. Hej Jonas. Hej. Velkommen til. Kom du ikke lige herover en gang? Okay. Ja. Nå, ja, bare, der er mange ting. Hej. Hej. Hvordan har du det i dag? Ikke så godt. Okay. Måske du kunne sætte dig heroppe og tegne lidt. Okay. Ej, ved du hvad, der er ikke så meget plads her. Måske ned til det andet bord, du, ikke? Ja. Ja, god idé. Jeg prøver lige at rydde lidt op. Okay. Ja, Hvad skal jeg tegne i dag? ja. Hvad kan du godt lide at tegne? Hvordan? Hvordan får du det rigtig godt, hvis du tegner? En læderkop? Tegn ned og kop. Okay. Tag noget musik, hvis du får lyst, ikke? Okay. Ja, vi prøver at se. Jeg retter lige på mit billede heroppe en gang. Hvor mange ben har en læderkop? Ja, hvad tror du? 8. Det var fint. Det kan du bare tegne på din edderkop, ikke? Ja. Ja, jeg rydder lige lidt op herover. Men jeg har det lidt dårligt. Nå, ja, jeg prøver også lige at få styr på det hele her, ikke? Ja, Kan vi ikke snakke om min far? hvordan har du med din far? Han er dum. Er han rigtig dum? Ja. Nå, Hvad med min mor? hvad med din mor? Ja. Hun har det heller ikke godt. Har hun det ikke så godt? Nej, hun græder meget. Nå, det var ikke så godt, var? Nej, men Nej. vil du hjælpe mig? Hej, Cirkeline. Hej. Velkommen til i dag. Tak. I dag havde jeg tænkt, at vi skulle bevæge os ind i et helt andet univers. Univers? Ja, Hvad er det? vi skal danse. Hanse. Ja, det er så dejligt at danse. Nu skal du se. Jeg tager min ghettoblaster, Ja, og så skal jeg høre dig. Kan du godt lide slik? jeg elsker slik. Jeg har fundet en sang, Jeg kan godt få slik. men du kan høre det i sangen. Først så skal du danse. Slik i sangen. Ja, det er en rigtig god børnesang. Når du har danset, så skal jeg danse. Er du klar? Ja, okay. Du skal danse. Er det nok fast? Ja. Så skal du stoppe, og så er det mig. Er det ikke bare sjovt? Jo. Nå, det var godt. Det var dejligt at danse med dig. Kan du så gå hjem og føle dig rigtig opløftet af vores dansedag i dag? Okay. Okay. Hej hej, Cirkeline. Hej. Hej. Hej Maja. Kom ind, får du? Mit navn er altså Mads. Nå, okay.
Kom du ind en gang. Jeg skal lige se, ja. Nå. Har du det godt? Mads? Hvad sagde du? Mads. Ah, Vi snakkede sammen for nogle uger siden. ja. Nå, ved du hvad? Hvordan går det? Er din far stoppet med at røre ved dig? Min far har altså aldrig rørt ved mig. Jeg har ikke nogen far. Du har ikke nogen far? Nej. Jeg har en mor. Jeg har faktisk 2 mødre. Nå, måske jeg blander det sammen med din storebror. Ja, Min storebror. ja, din storebror, hvad var han nu? Han hed Jakob. Ikke? Jeg har altså en storesøster. Nå, okay. Jeg synes, vi skal snakke om det, vi snakkede om sidst. Synes du det? Ja. Ja. Jamen, så gør vi det. Ja. Hvad snakkede vi om sidst? Hvad kan du huske, som var en god ting, vi snakkede om sidst? Altså, vi snakkede ikke rigtig om nogle gode ting. Nej. Nej. Altså, Du virker lidt ked af det. Hit it. Er du sur og trist, så klap i hænderne. Er du sur og trist, så klap i hænderne. Er du sur og trist, min ven? Kan du nok blive glad igen? Er du sur og trist, så klap i hænderne. Og vi bukker. Au, Asje. 6, hvad er det? Hvad kan du tælle til? Til 3. Så skal du gange med 2. Jeg har ikke så meget tus tilbage. Jeg prøver at tegne mit hår. Og farve det. Nej, jeg får ikke særlig tit noget at spise. Så har jeg en bog her om Jeg har fattige ondt i mennesker i maven. Uganda. Om hvad? Om fattige mennesker i Uganda. Vi tager sidste take. Scene 1, take 9. Hej lille ven. Hej. Velkommen til mit kontor. Tak. Ja, jeg havde hår i munden. Okay, starter. det er ret svært. Du kan bare skubbe lidt. Kravle under bordet. Se hvor der er plads. Okay. Ja. Hop.